Rovdyr kaldes de farligste kriminelle fanger i engelske fængsler. The reason that they are so antisocial is that they really don't care. Now when I said to the police that it took me about 6 or 7 hours to kill him, they didn't. It just happened in a flash. They register no feelings. They have no value system there. Now I stopped, stood back, looked, just carried on. En psykiaters forsøg på at helbrede kriminelle psykopater. Rovdyr i morgen på DR1. Thank you.
Et par nye numre på sin seneste opsamlingsplade viste Chaka Khan, at der stadigvæk var rigeligt med liv i hende. Vi hørte hende på Never Miss the Water, hvor hun for øvrigt fik hjælp af Michelle Ndegocello, en amerikansk sanger, bassist, pianist, sangskriver, producer og meget, meget mere. Et rent naturtalent faktisk. Michelle har lavet to plader. Jeg har taget den anden med den her nat. Den hedder Peace Beyond Passion, og derfra skal vi høre Nigger Man. Michelle Ndegocello er en af de kunstnere, der hører til på Madonnas pladeselskab Maverick Records. Og her fik vi hende altså i natradioen med Nigger Man. Og så til en vaskeægte klassiker. Den kommer fra John Lennon med Stand By Me. And the moon is the only
John Lennon indspillede den her gamle Ben E. King soul-klassiker i 1975. Den hedder Stand By Me. Så tår i
97 bød jo på den her reunion af det gamle danske orkester Sneakers, og det blev til et enkelt, helt nyt nummer, nemlig sangen her, Den Sidste Nat. Så ellers lidt disco og danse rundt til frem mod radioavisen. Det her det er Shalamar, A Night to Remember.
repeteret sine gamle discotrin, når man hører sådan en som den her, og selvom det er søndag nat. Det var Shalamar og A Night to Remember. Mere musik i næste time af Natradioen. Nu nyheder om klokken 8. Radioavisen. Den Danske Bank tilbageviser samtlige anklager i forbindelse med Færøbank-sagen, meddelte banken efter et møde i aftes. Men banken er åben over for muligheden af at give kompensation til færingerne. Kompensationen vil dog kun blive udløst, hvis en undersøgelse viser, at der i perioden fra 1. januar 1993 til 31. december 1997 har været forholdsvis større tab på engagementer i Fattiga Banki end i Sjovino Banki. Den Danske Bank retter også et angreb på statsminister Poul Nyrup Rasmussen og dele af pressen, som man mener uberettiget har gjort Den Danske Bank til skurk i sagen. Regeringen vil sammen med det færøske landsstyre hurtigt og grundigt granske bankens udspil, hedder det en meddelelse fra statsminister Poul Nyrup Rasmussen.
Selvom banken er åben over for muligheden af at give kompensation til færingerne, så vil regeringen stadig overveje, om der skal føres sag mod banken. Poul Nyrup Rasmussen tager ikke stilling til det angreb, banken retter mod ham. Den økonomiske krise i Asien begynder for alvor at kunne mærkes i Danmark. Økonomiministeriet vurderer, at siden krisen brød ud i Thailand i juli sidste år, har den kostet 1.500 danske job og belastet vores betalingsbalance over for udlandet med 1 milliard kroner, skriver Politiken. Afdelingschef i ministeriet Peter Bremer Rasmussen betegner krisen som en potentiel fare for dansk økonomi. Det er klart, at der er nogle konsekvenser af det her, men de er ikke så voldsomme, som den meget omtale antyder, siger han, og henviser til, at den danske eksport til de asiatiske lande er meget lille set i det store regnskab. De videre konsekvenser for dansk økonomi afhænger meget af, i hvilket omfang Japan også bliver berørt, understreger Per Bremer Rasmussen. USA's tidligere senator Bob Dole siger, at lederne i Bosnien hurtigst muligt bør finde ud af de mere end 20.000 menneskers skæbne, der stadig er meldt savnet efter krigen på Balkan. De fleste af de savnede er muslimer. Bob Dole leder den internationale kommission for de forsvundne under krigen. Han siger, at der kun kan blive tale om en forsoning mellem muslimer, kroater og serbere, hvis der kommer klarhed over de forsvundne skæbne. Røde Kors formoder, at de savnede alle er blevet dræbt under krigen. Muslimske og kroatiske ledere har under et møde i går med Bob Dole forsikret ham om, at de vil genoptage opgravningen af formodede massegrave, så snart vinteren er over. Og vejret i nat regner jeg til, og mellem 3 og 5 grader. Vinden bliver jævn til hård fra syd og sydøst. Sidst på natten aftager den. I dagtimerne fortsat regn og uændret temperatur. Svag til frisk vind først fra syd og sydøst, men i løbet af dagen drejende til øst og nordøst. I Nord- og Vestjylland tiltager vinden i løbet af dagen til cooling. Temperaturen falder til omkring frysepunktet, og regnen går over i slud og sne. Velkommen tilbage til DR's Natradio, der følger dig fra en søndagnat frem til en mandag morgen. Mit navn er Jakob Sørensen. Life was easy. Take the car, you know it's